Hvis man skulle købe en udendørs biograf, ville det koste omkring 600.000 kroner. Man kan også leje en udendørs biograf fra Jespers Rejsebio. Det koster 25.000 kroner per aften. Det vil altså sige, at der skulle omkring 500 besøgende hver gang. Gæsterne vil altså skulle betale omkring 50 kroner for filmen. Biografen kunne blive drevet af frivillig arbejdskraft for at spare penge. For en bus til omkring 71 personer, der kører 2 gange om ugen, kommer det til at koste omkring 7.000 kroner for hver uge. Den kan udlejes af Døstrup Busselskab. Første år bliver betalt af kommunen. Herefter kan man kigge på, hvor meget bussen har påvirket Handelsstandsforeningens omsætning. For at bussen kan blive ved med at være der, bliver Handelsstandsforeningen nødt til at finansiere den. Dette vil forhåbentlig skabe en større tilstrømning af turister fra Østerhurp og måske sætte gang i væksten omkring fjorden. Created using Powtoon.